Hej. Godt nytår alle sammen. Det er ved at være lidt tid siden, at vi har lavet en video til jer. Ved I, hvad rabatten er nu? 25%. Er det ikke bare dejligt? Og vi har faktisk også lavet lidt tilbud og sådan noget, men det kommer jeg lige tilbage til. Noget af det, vi gerne vil vise jer i den her video, det er laservifter og laserrosetter. Sidst, der viste vi jer, hvordan I kunne lave de smukke vifter der, og det glemte jeg noget. Vi glemte at sige, at hvis I gerne vil lave det til mandala, så fortsætter I jo bare hele vejen rundt, så passer opskriften også til en mandala. Den teknik til vifterne, jeg har noget liggende her, dem her, det laver jeg demo med på mandag den 9. januar, da I er velkommen til at komme her. For uden ved det, så laver vi make and take, hvor I kan lære at lave vifteteknikker. Og det er altså vifteteknikker med laser. Jeg kan lige prøve at se her. Det er hjertelaser. Jeg har bukket, og så har jeg limt en strimmel ned i hver side. Og så... Er det ikke smart, Anne? Jo, det er det. Og faktisk, så er det også dem, man bruger til den der hele vejen rundt. Vi har rigtig mange laser, også sommerfugle og mange andre. Og de koster jo normalt 29,5 per ark. Dem har vi lavet et tilbud på. Hvad er det nu, de koster, Hanne? Nu koster de 20. 20 kroner. Og hvad så? Får man så også 25% rabat på dem? Ja. Hanne, du sagde, der var nogen, der havde spurgt dig om noget. Ja, der var nogen, der havde spurgt, om de skulle komme fra starten af åbningstiden for at være med. Eller om... Nå, jeg sidder her fra klokken 10 til klokken 16. Men det er bare demo, jeg demonstrerer, hvordan man laver dem. Og så kan I så selv lave, det tager måske, hvad tror du det tager? En halv times tid? Ja, ikke mere end en halv time i hvert fald. Og der har vi lavet plads, så I kan sidde her og lave det. Men I må selv om, hvornår I kommer inden for det tidsrum. Hanne, hvad så med dem, der ikke kan komme? Kunne du lave en lille video med det her? Ja, det kunne jeg godt. Den kommer, skal vi ikke sige, den kommer på i næste uge? Jeg tror nemlig, at vi kan få mange idéer med det her. Og det kunne jo være, at der kom nogle gode idéer fra jer på mandag. Men prøv at se. Man kan lave små kjoler af de her mini-marguritter. Og jeg kunne forestille mig, at man kunne lave de sødeste blomsterpiger, og i hvert fald også harer. Små påskeharer. Så gav vide, om ikke vi finder på mange ting. Det kunne være sjovt, hvis der var nogen af jer, der ville lege med. Vi håber, vi ses, og ellers så kig med på video. Hej hej! Hej, hej.